Hej, i dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man differentierer i Inspire. Det er faktisk meget simpelt, og det tager ikke så lang tid. Vi starter med at tilføje et beregningsapplikation, og så skal vi have fat i vores differentialkoefficient værktøj, og det gør vi ved at klikke på differential- og integralregning, og så differentialkoefficient. Du kan få det her værktøj frem på mange forskellige måder. Du kan også klikke på lommeregneren, og så klikke her, og så er det så den der applikation. Eller du kan klikke på den her åbne bog, og så kan du klikke på den der, og så kan du se hernede, at det er differentialkoefficienten. Så skal du bare dobbeltklikke, så kommer den frem. Okay, i den her parentes, der skriver du det, du gerne vil have differentieret. Og det kan være, hvis vi tager et nemt eksempel, så kunne det være x i anden. Og i den her boks hernede, der skriver du den variabel, vi differentierer med hensyn til. Og i dette tilfælde er det x. Det kunne sagtens være andre variabler som y eller et eller andet, og så skriver du selvfølgelig det hernede, når det er den. Og så trykker du bare enter, så kan du se herude, så får du svaret 2x. Så har du differentialkoefficienten.